Halløj, halløj, det er simpelthen bare mig igen. Som I kan se, så er jeg simpelthen gået i gang med at spille det der This War of Meaning, The Little Ones. Og det er faktisk et udmærket spil faktisk, så jeg synes definitivt i hvert fald, I skal gå på YouTube og på min kanal, og definitivt i hvert fald check it out. Og ja, yeah, hvis I kan lide definitivt i hvert fald, I ser, så definitivt i hvert fald giver jeg tid til at se dem alle sammen. Det vil være super fedt. Naturligvis like den og del med venner og familie og alt det der snask. Det kunne være super, super lækkert. Og jeg tænker, ja, lad os bare sige 15 visninger. Det er det eneste, jeg faktisk beder om. Ellers så er jeg super glad og tilfreds. Det kunne være super, super lækkert. Men ja, lad os nu se, hvad der sker. Jeg er lidt overtræt her. Håber ikke, det gør noget. Nå. Håber, I har en god aften. Hej så længe.